Poul Hansen kan juble over den første sejr med ham som cheftræner i OB. OB's første sejr i år og første hjemmesejr i 7,5 måned. Rædselssæsonen endte trods alt ikke med nedrykning. Derimod nedtur for Lyngby, der har forsøgt lidt af hvert og har kæmpet med disciplinære problemer og en licens, der blev frataget. Nu er det afgjort, at de er i BetSafe-ligaen efter sommerferien. Udkampen mod OB var en kamp, Lyngby skulle vinde for at holde liv i det spinkle håb. Der var 5 point op til netop OB med 2 kampe igen. Og typisk for Lyngby har de nogle chancer, men de er ikke skarpe nok. Her er Anders Christiansen med et langskud, som Stefan Wessels napper. Og igen Lyngby. Her i kampens indledende fase havde de godt fat i spillet, men chancerne ikke udnyttet. Her er Patrick Mortensen og i anden omgang Uffe Manik Bæk, men OB-forsvaret forrede. Og OB havde i dag en mand, der var helt afgørende. Kalilou Traoré, den 24-årige spiller fra Mali. Her langskud, og han piver den ind. Lucas Fernandes i Lyngby-målet ser ikke for godt ud der, og 1-0 til OB. Altså en chance, der minder meget om den, Lyngby havde lige få minutter før, hvor altså Anders Christiansen ikke scorede, og det er forskellen på OB og Lyngby. OB mere effektive. Men også Kalilou Traoré. Igen her sætter han op. Morten Skorbo finder Rasmus Falk. Og så står det 2-0 til OB. Stor jubel hos de 12.000 tilskuere, der var mødt frem i Odense i dag. Godt sat ind her en kølig inderside. Men også godt spillet fri her af Morten Skorbo. Og hvem havde troet, at OB, de seneste 3 sæsoner sølvvindere, til næst sidste spillerunde ville være med i kampen om at undgå nedrykning. Mere forudsigeligt, at Lyngby ligger der. Og igen, Kalilou Traoré. Langt indkast. Det var farligt. Et farligt våben for OB. Morten Skorbo hætter godt, men Lucas Fernandes er på plads i denne her situation. Lyngby havde også chancer, men Lyngby er ikke farlige nok. Og så er det ikke værd at have gode chancer, for det er næsten lige meget. Patrick Mortensen synderen i denne her situation. Lyngby må altså affinde sig med at rykke ud af Superligaen sammen med HB Køge. Selvom Anders Christiansen her forsøger sig med et godt skruespark, så kommer de ikke på måltavlen i Odense. Men der skal mere til at overliste Stefan Wessels. Og så igen Traoré. 10 minutter tilbage. Igen et langt indkast. Bliver lige flækket videre. Der står Andreas Johansson og gør det til 3-0. Den indskiftede svensker. Fjerde sæsonmål, og sådan ved at være hjemme, markerer Poul Hansen. Det har været et forår, der har været trængt for OB. Altså endnu ikke vundet før kampen i dag hjemme i Odense. Og så til allersidst. Læg mærke til denne her detalje. Først Mendy. Lyngby står som kejler tilbage, og så til her. Whoopsie! Kalilou Traoré, sit andet mål i kampen. Første gang han bliver dobbeltmålscorer, og så slutter det som fryd og gammel i Odense, efter et forår, der bestemt ikke har været så rart for Poul Hansen. Men nu er de sikre på at være i Superligaen også næste sæson, men det bliver ikke med ham som cheftræner i dobbeltrollen. Vi er som begunstigede at score det første mål, og har publikum voldsomt med os, hvilket betyder alt. De sidste 3 hjemmekampe, vi har tabt 2, og der alligevel kommer der 12.000, ikke? Og det giver os lidt luft, så det er jo en kæmpe forløsning. Helt vildt. Så vi har jo mange ting i gang, som er på standby, fordi vi ikke har kunne gøre noget, før vi vidste, hvor det var. Vi skifter helt sikkert træner på trods af i dag, vil jeg sige. Så det overlever han sgu ikke alligevel. Men der er mange ting, der er meget nemmere nu. Selvfølgelig er det. Det er voldsomt at skulle så langt hen, før man redder sig. Det var der ikke nogen, der havde set komme, heller ikke jeg selv. Så selvfølgelig skulle vi have gjort det bedre i foråret, men lad os nu blive glade i dag i hvert fald. Det, der koster millioner i den her verden, det er at få dem, der sparker kuglen i kassen, og få dem, der forhindrer de andre, sparker kugler i kassen. Og det er jo præcis det, der er forskellen på en klub som os og en klub som OB, at vi har ikke de midler, og vi spiller med mange unge spillere, som laver nogle fejl i dag osv. Der er mange gode forklaringer på det. Summa summarum er, at vi har ikke været dygtige nok. Jeg skal I direkte tilbage ganske kort her? Jamen, det er ikke seriøst for mig at stå og fortælle, hvad vores målsætning for den kommende sæson skal være, før jeg kender den trup, jeg har med at gøre.